Oh, deine Duquel? Deine. Deine war das Geld. Deine, ja. Vi kan ikke bare hente en læge. Vi må... Der nu, du kan godt klare at løbe, gå, ikke? Du kan godt klare at gå. Drillenissen slog mig hårdt. Okay. Det er Jeg er kommet i julesendet igen, Simon. Kom. Hvad var det? Det kom derovre fra. Lad os følge efter det. Simon, hvor er du, Simon? Hvad skete der? Simon, hvor er du?